Et opkald om et problem. Goddag, mit internet har ikke virket siden i morges. Goddag, det er Alex fra kundeservice. Jeg har intet internet og kan ikke arbejde. Det beklager jeg hjælper dig gerne. Problemet kom helt pludseligt. Er internettet helt væk? Ja, jeg har slet ingen forbindelse. Bruger du wifi eller et kabel? Jeg bruger wifi. Virker det heller ikke med kabel? Nej, jeg har allerede prøvet. Tak for infoen. Jeg bliver lidt nervøs nu. Det forstår jeg godt. Jeg arbejder hjemme i dag. Hvornår præcis forsvandt internettet? Siden tidlig morgen. Var der problemer i går aftes? Nej, alt virkede normalt. Har du genstartet routeren? Ja, flere gange. Ventede du lidt imens? Ja, jeg ventede roligt. Lyser en lampe rødt? Ja, en blinker rødt. Det er vigtigt at vide. Betyder det en fejl? Ja, det tyder ofte på det. Er problemet hos mig? Jeg tjekker lige din forbindelse. Okay, jeg venter. Tak for din tålmodighed. Intet problem. Jeg ser en fejl på din gade. Så rammer det flere folk. Ja, ikke kun dig. Det beroliger mig lidt. Vores teknikere arbejder allerede på det. Kan du sige, hvor længe det varer? Nok til i aften. Det er længe endnu. Ja, det forstår jeg. Kan jeg gøre noget? Desværre ikke meget. Skal jeg slukke routeren? Nej, lad den gerne være tændt. Får jeg besked senere? Ja, med besked. Godt, så ved jeg det. Har du flere spørgsmål? Nej, det var alt. Så undskylder jeg for besværet. Tak for hjælpen. Det var så let. Farvel. Farvel. Et opkald om en reklamation. Goddag, jeg har et problem med min ordre. Goddag, det er Alex fra kundeservice. Jeg har bestilt tøj hos jer. Okay, hvad er sket? Pakken er kommet i dag. Og er noget galt? Ja, desværre flere ting. Det er jeg ked af at høre. Fortæl mig venligst alt. Jeg har bestilt en blå jakke. I orden. Og hvilken farve fik du? Jakken er grå. Det er selvfølgelig forkert. Ja, jeg vil have blå. Det forstår jeg godt. Var der andre stykker tøj? Ja, en t-shirt og et par bukser. Var de ting korrekte? T-shirten er okay. Det er godt. Og bukserne? Bukserne er for lyse. Hvilken farve vil du have? Sort. Helt mørk. Jeg forstår. Så er bukserne heller ikke korrekte. Præcis. Var der noget mere, der ikke passede? Ja, pakken kom meget sent. Hvor mange dage ventede du? Næsten en uge. Det er jeg ked af. Normalt tager det kortere tid. Ja, derfor blev jeg overrasket. Var der ellers et problem med leveringen? Tøjet var også meget krøllet. Var emballagen beskadiget? Nej, men den var meget tynd. Tak for informationen. Det er vigtigt for os. Hvad kan jeg gøre nu? Du kan sende alle forkerte varer retur. Altså jakke og bukser? Ja, præcis. Får jeg så nyt tøj? Ja, vi sender dig nye varer. I de rigtige farver? Ja, selvfølgelig. Skal jeg betale for det? Nej, returfragten er gratis. Det er godt. Får jeg en returlabel? Ja, vi sender den på e-mail. Skal jeg sende det hele tilbage samlet? Ja, send venligst alle forkerte varer. Skal jeg beholde t-shirten? Ja, den kan du beholde. Hvor lang tid tager den nye levering? Cirka 3 til 4 dage. Godt, det er okay. Så venter jeg gerne. Vil du ændre størrelsen? Nej, størrelsen passer fint. Så ændrer jeg kun farverne. Perfekt. Jeg lægger det nu ind i systemet. Tak. Du får straks en bekræftelsesmail. Meget godt. Der finder du også returlabelen. Super tak. Har du flere spørgsmål til ordren? Nej, nu er alt klart. Det glæder mig. Tak, det hjælper mig meget. Det var så lidt. Jeg ønsker dig også en god dag. Mange tak. Farvel. Farvel. Et opkald til mekanikeren. Goddag, min bil starter ikke. Goddag, det er Alex fra kundeservice. Jeg står lige foran min lejlighed. Jeg forstår, det er selvfølgelig ærgerligt. Ja, jeg skal egentlig køre nu. Det er uheldigt. Sker der intet, når du starter?
Nej, motoren starter ikke. Drejer nøglen normalt? Jamen, intet sker jo. Hører du en lyd? Ja, jeg hører et svagt klik. Kommer lyden flere gange i træk? Ja, hver gang jeg prøver. Lyser lamperne i bilen? Ja, lyset tænder. Også instrumentbrættet? Ja, det lyser også. Så er batteriet måske svagt. Det kan sagtens være. Er det meget koldt udenfor? Ja, det er ret koldt i dag. Det kan svække batteriet. Det vidste jeg ikke. Brugte du bilen i går? Ja, i går aftes. Var der problemer der? Nej, alt var normalt. Har du måske ladet lyset være tændt? Ja, det kan være sket. Det sker for mange. Så er jeg ikke alene. Nej, bestemt ikke. Hvad kan jeg gøre nu? Har du startkabler? Nej, desværre ikke. Er der nogen i nærheden med en bil? Ja, en nabo er her. Kan du bede ham om hjælp? Ja, jeg kan spørge. Rigtig godt. Og hvis det ikke virker, Så kan vi sende hjælp. hvordan fungerer det præcist? En medarbejder kommer til dig. Med en bil. Ja, i en servicevogn. Hvad gør han præcist? Han giver bilen starthjælp. Tjekker han også batteriet? Ja, han kigger hurtigt på det hele. Hvor lang tid tager det? Normalt omkring 20-30 minutter. Skal jeg betale noget? Det kommer an på din aftale. Kan du tjekke det? Ja, jeg kigger lige. Tak. Et øjeblik, tak. Ingen problem. Jeg har set på din aftale. Og Det er inkluderet i din aftale. det er godt. Du skal ikke betale ekstra. Det beroliger mig. Skal jeg sende hjælpen afsted? Ja, tak. Er du i sikkerhed nu? Ja, jeg står roligt foran huset. Står du ikke på vejen? Nej, jeg står på en parkeringsplads. Fint. Bliv venligst ved bilen. Ja, det gør jeg. Har du din mobil med? Ja, det har jeg. Så kan medarbejderen ringe til dig. Perfekt. Hjælpen er nu på vej. Mange tak for hjælpen. Det var så let. Så venter jeg her. Ja, vær venlig at være til at få fat i. Det gør jeg. Jeg ønsker dig held og lykke. Tak. Farvel. Farvel. Et opkald om en betaling. Goddag, jeg har et spørgsmål om en betaling. Goddag, det er Alex fra kundeservice. Jeg ser en hævning og er usikker. Intet problem, jeg hjælper gerne. Jeg fik i går en besked fra min bank. Handler det om en regning? Ja, om en åben regning. Kan du sige datoen på regningen? Den er fra starten af måneden. Har du allerede betalt regningen? Jeg troede det, men er ikke sikker. Vi kigger på det sammen. Tak. Jeg tjekker det hurtigt for dig. Det er fint. Et øjeblik, tak. Intet problem. Jeg ser en betaling fra sidste uge. Så har jeg betalt. Ja, betalingen er modtaget. Det er godt at høre. Beløbet er fuldt overført. Hvorfor fik jeg så beskeden? Infoen kommer nogle gange lidt sent. Det vidste jeg ikke. Det sker ofte. Godt at vide. Regningen er nu udlignet. Det beroliger mig meget. Vil du have tage en kort forklaring? Ja, gerne. Banken melder nogle gange åbne regninger automatisk. Selvom de er betalt. Ja, mens betalingen behandles. Jeg forstår. Har du andre åbne beløb? Ikke så vidt jeg ved. Jeg tjekker også det. Okay. Et lille øjeblik. Ja, Nej, alt er i orden. rigtig godt. Der er ingen flere åbne regninger. Det glæder mig. Betaler du via betalingsservice? Ja, det er nemmere for mig. Vil du beholde det sådan? Ja, tak. Så forbliver alt som det er. Får jeg en bekræftelse? Ja, vi sender en e-mail. Ja, hvornår får jeg mailen? Om få minutter. Super. Tjek også din spam-mappe. God idé. Har du flere spørgsmål til betalingen? Nej, nu er alt klart. Det glæder mig. Tak for forklaringen. Velbekomme. Tak for din tid. Intet problem. Farvel. Farvel og god dag. Et opkald om en aftale. God dag. Jeg vil gerne bestille en tid. God dag, det er Alex fra kundeservice. Det drejer sig om en tid i næste uge. Selvfølgelig, hvad handler tiden om?
Til en rådgivning. Helt i orden. Drejer det sig om en eksisterende sag eller et nyt spørgsmål? Det er et nyt spørgsmål. Intet problem. Jeg har mest tid om morgenen. Det er godt at vide. Passer mandag eller tirsdag bedst? Tirsdag vil være fint. Fint. Formiddag eller eftermiddag? Helst om formiddagen. Klokken 9 eller klokken 10? 10 passer mig bedre. Godt, så sætter jeg klokken 10 ind. Tak. Tirsdag klokken 10, korrekt? Ja, lige præcis. Hvor længe var aftalen? Cirka 30 minutter, Det er perfekt. så har jeg tid bagefter. Rigtig godt. Kommer du alene eller med nogen? Jeg kommer alene. Helt i orden. Har du allerede et kundenummer hos os? Ja, jeg har et nummer. Kan du give mig det? Ja, et øjeblik. Intet problem. Jeg finder det lige. Tag dig bare tid. Her er nummeret. Tak, jeg har fundet dig. Super. Jeg kan se dine data i systemet. Meget godt. Tiden er nu gemt. Får jeg en bekræftelse? Ja, via e-mail. Allerede i dag? Ja, inden for få minutter. Rigtig godt. Tjek også din spam-mappe. Ja, det gør jeg. Ønsker du aftalen online eller på stedet? På stedet. Tak. Helt i orden. Kender du vores adresse? Ja, jeg har været der før. Ved du også, hvilket rum aftalen er i? Nej, ikke endnu. Det står i bekræftelsesmailen. Perfekt. Kom gerne et par minutter før. Ja, det gør jeg. Har du brug for mere? Nej, det var det hele. Så ses vi tirsdag klokken 10. Mange tak for hjælpen. Velbekomme. Farvel. Farvel og på tirsdag. Et opkald om adresseændring. Goddag, jeg vil ændre min adresse. Goddag, det er Alex fra kundeservice. Jeg er lige flyttet. Okay, jeg hjælper dig gerne. Min gamle adresse er ikke længere korrekt. Det forstår jeg. Siden af, hvornår bor du på den nye adresse? Siden sidste uge. Er flytningen permanent eller midlertidig? Det er min nye lejlighed nu. Fint. Har du allerede fået post fra os? Nej, ikke endnu. Så er det godt, du ringer. Ja, det tænkte jeg. Så kan vi undgå problemer. Præcis. Giv mig venligst dit kundenummer. Ja, et øjeblik. Ingen stress. Jeg finder det lige frem. Tag dig tid. Her er nummeret. Tak, jeg har åbnet din konto. Super. Så ændrer vi nu adressen. Ja, tak. Hvad hedder din nye gade? Gaden hedder Lindevænget. Mange tak. Og husnummeret. Nummer 12. Er der en ekstra linje, f.eks. lejlighed? Nej, kun 12. I hvilken by bor du nu? I Aarhus. Og postnummeret? Er det 4-cifrede nummer? Ja, præcis. Kan du sige det? Ja, det er 8000. Tak, jeg skriver det ind. Tak skal du have. Skal fakturaadressen også ændres? Ja, tak. Vil du have post som brev eller e-mail? Helst e-mail. Så bruger vi den mail, vi har. Ja, den er stadig korrekt. Meget godt. Vil du ikke længere have brev? Præcis, kun digitalt. Okay, jeg ændrer det. Fint. Den nye adresse er nu gemt. Fra hvornår gælder den? Med det samme. Det er perfekt. Får jeg en bekræftelse? Ja, på mail om få minutter. Super. Så ved jeg det. Ønsker du at ændre mere? Nej, det var det. Så er alt ordnet. Mange tak for hjælpen. Selv tak. Hav en god dag. Tak i lige måde. Farvel. Farvel.